Han Herred havbåde. Mange kender billedet af de gamle klinkbyggede havbåde, der ligger trukket op på strandene i Jammerbugten. Et billede, der let kunne have hørt fortiden til, men i stedet blev bevaret med etableringen af kystkulturcentret Han Herreds havbåde. Kystlandingspladsen ved Slettestrand er genetableret, og i april 2011 kunne man indvie det nye bådebyggeri, hvor besøgende kan opleve bådebyggerne arbejde med deres traditionsrige håndværk. Desuden er der bygget et havbådehus, der fortæller om egnens særegne kystkultur. Lokale ildsjæle i foreningen Han Herred Havbåde havde siden 2007 arbejdet på at sikre Danmarks sidste store kystlandingsplads og floden af havbåde. Med indvielsen af kystkulturcentret blev det lokale ønske om at bevare og videreføre en 1000 år gammel fiskerkultur til virkelighed. Samtidig er der skabt nyt liv i havklitterne gennem aktiviteter, som dels bevarer en levende bådebyggerkunst og stedets enestående kulturmiljø, dels formidler kulturhistorie og giver både lokale og turister mulighed for spændende oplevelser. Selve bådebyggeriet er indrettet som en helt moderne arbejdsplads med alle de nødvendige hjælpemidler. Realdania har støttet projektet med 10 millioner kroner, fordi der er tale om et kvalitetsbyggeri, der er helt i tråd med den lokale byggeskik, og fordi det skaber nye aktiviteter i et af Danmarks yderområder.